Ja. Hvad kan jeg bruge noget? Ba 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 da da. Peter, kan du ikke lige hurtigt tage Razor Light med America? America? Peter, der er ikke alt det der Hawaii-musik der. Nej, jeg vidste, det ville komme. Svampebob-musik. Peter, Razor Light med What's in America? Eller bare America? Tæt. Fy op i næsen. Okay, jeg vil tænke med. Lad det der, så det står for Alex. Det sidder deroppe. Du kaster sgu da rigtigt på din pik, hva'? Spil på det, Peter. Hvor det så det, så stay farvel. And when I go out somewhere, then I come home again. And when I go, that's something more. There's nothing on the TV, nothing on the radio, that means so much to me. Jeg bliver på